Hej, i dag skal vi spille Kapai af Mads Fløg, som for øvrigt er dansker. Kapai tager sit udgangspunkt i de historier og myter, som maorierne, New Zealands oprindelige befolkning, har om deres stammer og deres totems. Hver spiller, man tager sådan en blok her, hver spiller får sådan et stykke papir fra blokken, og jeg har lagt lidt klar her, og skal i løbet af spillet ved hjælp af en blyant tegne nogle forskellige symboler på de her tomme, blanke, hvide felter. Når spillet er slut, så tæller de op, hvem der har fået flest point, og den, der har fået flest point, har vundet. Spillet foregår i nogle runder, og hver eneste runde, så kaster man de her to terninger, og det er faktisk på den måde, at alle spillerne skal bruge de samme terninger. Så det vil sige, den er lige meget, hvem der kaster med dem. I spillet foreslår de, at det er den yngste spiller, og man ruller simpelthen med terningerne. I kan se her, der kommer en firkant og en cirkel. Terningernes sider her, de kan enten være trekanter, firkanter, cirkler, eller sådan nogle striber, streger, kan man sige her. Når en runde går i gang, så ruller man med terningerne, og så skal alle spillerne rundt omkring bordet vælge, hvad for en af de to terningers symbol, de har lyst til at tegne ind på deres lille ark her. Man vælger selv, hvilken man vil tage, og det står frit for spillerne at vælge nogle forskellige. Med mindre at der sker det, at begge terningerne viser det samme, så skal man nemlig, alle skal tegne begge de der symboler der. Den første gang, man skal sætte et symbol ned her på papiret, der må man helt frit vælge, hvor man vil sætte det. Det skal bare være på et af de hvide felter. Det må ikke være på de her en af de fem totems, og det må ikke være på en af de fire ligesom, låste felter. Man sætter den lige præcis, hvor man vil. Men når man først har sat et symbol, så er det sådan, at alle de efterfølgende runder, der skal man sætte sine symboler rundt omkring på sit papir her, på en sådan måde, så de grænser op til et symbol, der allerede er tegnet i forvejen. Man må gerne, hvis man har lavet en masse, man må gerne sætte det i den ene ende og den anden ende osv., skal altid grænse op til et, der er i forvejen. Måden, man så får point på i det her spil, det er, at når man har lavet tre af den samme slags symboler på række, så laver man sådan en ring rundt om, og så er det blevet til en gruppe. Og I kan så se, at når spillet er slut, så tæller man op, hvor mange grupper af trekanterne, firkanterne og cirklerne man har fået. Og for hver gang man har lavet en gruppe af trekanter, så får man 2 point, 3 point for firkanterne og 4 point for cirklerne. Det er jo selvfølgelig fordi, at der er mange flere trekanter på de her terninger, end der er firkanter og cirkler. Det er nemlig ikke fordelt sådan helt jævnt herudover. Men hvad så med stregerne, tænker I nok? Jo, hver gang man laver en gruppe med streger, så har man lov til at sætte et lille kryds hernede i en af de tre felter, som man har lyst til. Og det er bonuser. Så det vil sige, at hvis man sætter et kryds herud for f.eks. trekanter, så betyder det, at for hver gruppe af trekanter, man har lavet, så tæller man op, når spillet er slut, så får man et ekstra point for det, for hver kryds, der er herinde. Så man kan ligesom, bruge de der til at gøre, få endnu flere point ud for dem, som man gerne vil lave hernede. Den sidste del af spillet er, at man ønsker, at de her totem skal forbindes. To totemmer er forbundet. Hvis der fra det ene totem til det andet kan trækkes en streg, lige streg igennem, eller jeg må godt køre sådan rundt her, men en streg igennem, som forbinder de to totems, ved fuldstændig ens symboler hele vejen hen. Når man så er færdig, så ser man, hvor mange af de her totemer er egentlig forbundet med hinanden, og hvor stor en gruppe af totems har man kunne forbinde. Hvis den gruppering af totemer, man har, den største man har, det er to, der hænger sammen, så får man 2 point. Hvis man har fået 3 forbundet 4, 4 forbundet 7, og hvis man har fået forbundet alle 5, så får man 12 point til sidst. Og det er sådan nogle ekstra point. Så tæller man alle pointene op fra hver af de her grupperinger, sin bonuspoint, og tæller scoren sammen til sidst, og den, der har fået flest point, har vundet. Spillet kan spilles af fra 1 til ja, nærmest uendelig antal spillere, fordi man bruger jo de samme terninger, og alle kan bare have sådan en planche her. Jeg vil lige lynhurtigt vise jer, hvordan spillet kører som et solo, fordi der er jo en grund til at lave flere, jeg kan bare nøjes med den her. I reglerne er der sådan en rating af, hvor mange point man skal have, for at man klarer det rigtig godt. Man skal nok op over 40, for at det bliver rigtig godt, og 56, det er det fineste, man kan. Så lad os bare komme i gang. Og det foregår bare ved, at man ruller med terningerne og kigger to firkanter, så de skal ligge ved siden af hinanden. Og jeg tænker sådan, jeg vil gerne begynde, det kunne være, at jeg skulle prøve at forbinde hernede af de to her. Så jeg sætter simpelthen bare de to firkanter, kan I se der, og så skal den anden jo være klistret op til der. Og så ruller vi igen og ser, hvad får vi så. Se, nu er der cirkler og streger, og nu skal jeg jo begynde at tage et valg. Cirklerne, de er ret sjældne. Stregerne, det er dem, der giver bonus. Det skal jo røre ved nogle af dem, så jeg kan sætte den her, sætte den der, jeg kan sætte den der. Det er de tre eneste steder, jeg kan.
Jeg havde jo tænkt lidt om, jeg skulle prøve at få en vej herned også. Men samtidig så skal man også huske, at man skal helst kunne lave den, så de kører tre hen. Det er ikke så nemt. Ved I hvad? Jeg tror simpelthen, jeg laver en streg her. Og så ser vi, hvad vi får ud af det. Ruller vi igen og ser. Se, nu begynder der at ske noget. Nu kan jeg jo lave en firkant hernede af, eller også kan jeg lave en streg, hvis nu vil have sådan en lodret en her. Jeg tror, jeg tager en firkant hernede af. Og så ser vi, hvad der sker. Så sætter jeg en ring om, fordi nu har jeg fået lavet en gruppe. Sådan der. Jeg ruller igen. Den ruller rigtig langt væk. Sådan der. Se, så vil, der vil jeg bruge den der streg der. Og den sætter jeg, tror jeg sætter den herop. Sådan der. Så ruller vi igen. Se, så er der streg og firkant. Jeg tror faktisk, at jeg vil tage en streg. For så kan jeg også lige vise jer sådan her. Ups, så har vi fået lavet en her. Og nu skal vi vælge, hvad er det, der skal give bonus. Det er jo oplagt at sige firkanter her, fordi det er jo faktisk dem, jeg er begyndt at bygge på her. Så jeg tror, jeg sætter et kryds i firkant. Man kan også sige, at hvis man ikke sætter nogen krydser ned i stregene, så får man ingen point for dem til sidst. Så det kunne også være fristende. Ja, egentlig så ville jeg måske lave nogle flere streger herhenad. Så jeg tror faktisk lige, at jeg fortryder. Det gør vi bare sådan her. Det er jo meget uprofessionelt, men det gør jeg lige der. Så der er en nede ved streger, ikke ved firkanter. Vi kører videre. Igen ryger det ud over det hele. Se, det er jo det der, der helst ikke skal ske. Nu er der kommet en trekant og en cirkel, men jeg tror, vi laver... Ja, hvad gør vi? Hvis vi tænker, at vi vil køre streger hen her og forbinde på en eller anden måde her, det kunne vi måske godt. Så kunne vi sige, at vi prøver at lave en cirkel her. Den er meget spændende. Så skal vi se, skal vi bare ikke have trekanter. Sådan der. Nej, det fik vi heller ikke, men det er jo selvfølgelig en stakket frist, hvis jeg aldrig får nogen, fordi der kommer mange trekanter. Jeg tror, jeg begynder at lave en streg her. I kan godt se, nu har jeg er ved at lave en forbindelse her. Jeg er ved at lave en forbindelse her, og så kunne vi jo lige komme forbi der. Kom så, noget fornuftigt. To firkanter, dem kan vi sagtens bruge. Dem laver vi herned og herned. Kan I se det? Whoop, så har vi den første forbundet, så nu har vi to forbundet. Se om vi kan få nogle flere. To streger, det er lidt uhyggeligt. Jeg vil altså godt snart have noget, så jeg kan lave nogle trekanter. Jamen, det kan vi måske godt. Her, jeg laver en streg her, jeg laver en streg her. Sådan der, kan I se, så kommer der en gruppe der. Det betyder, at jeg skal sætte en bonus. Jeg sætter det ned på stregerne. Snedigt bare. Og så kan I se her, nu har jeg faktisk forbundet den her med den her. Kan I se det? Så nu har jeg allerede forbundet tre. Jeg er simpelthen så god. Jeg har jo spillet det før. Så ruller vi her en trekant og en firkant. Se, nu skal vi til at tage os et valg her. Vil vi gå videre med firkanter? Vi kunne godt, man kunne godt lave nogle firkanter herhenad, så kunne vi få nogle fine streger på det. Det tror jeg faktisk, jeg gør sådan der. Men igen, det er farligt med de her trekanter. Jeg laver en her, en firkant her, og så laver vi en her, og den giver så også point til sidst. Vi kører videre. Jeg låser mig lidt inde. Jeg kører videre med de her streger, og så laver jeg en streg her, fordi så vil jeg prøve at komme op her, så jeg kan få bundet den her til også. Vi prøver igen at se. Oj, de ruller ud over det hele. To streger, perfekt. Streg, streg. Kan I se, det kører? Det kører for mig her. Sådan der. Og jeg sætter et kryds mere og siger, nu får jeg faktisk 3 point for alle dem her. Det er jo faktisk ikke så dumt. Men jeg ved ikke helt, om jeg er heldig med det herinde. Nå, jeg ruller igen. To cirkler. Just som jeg sagde, om jeg var heldig. Jeg sætter de to cirkler her. Og få lavet sådan en cirkel. Og det var dem der cirklerne, det er dem, der giver allermest. Så ruller vi videre. Se, det her, det var... Jeg var lige ved at sige, det var det, der ikke måtte ske. Fordi det, jeg havde tænkt mig, det var, at hvis der kom en trekant, så kunne jeg sætte dem herinde. Men når der er to, så skal de jo sidde sammen. Så det var sådan lidt dumt tænkt. Måske skulle jeg lave en forbindelse... Nu har vi jo fået forbundet alt det her. Vi har også fået forbundet den. Så vi har faktisk fået, vi har faktisk fire sammen. Vi kunne prøve at satse på at få trekanterne til at ramme herover. Det tror jeg, vil gøre. Trekant og trekant. Sådan der, så kører vi videre. Ja, nu er det jo igen. Skal vi prøve at lave en firkant hen her? Det prøver jeg at gøre der. Og så tager vi den næste og ruller. Trekant. Ja, men trekanter, dem får man altid så mange af. Så nu står jeg lidt med et dilemma her. Skulle jeg begynde at bygge herover? Nej, jeg laver bare en trekant der. Det ved man hvad. Så får vi bygget den der. Og så ruller vi igen og kigger. Firkant, perfekt. Den sætter vi her. Og kan I se, så får jeg en firkant her. Og så tager vi to trekanter. Jamen det jo passer jo meget fint. Det er dem hernede. Sådan der. Og så kan I se, nu har jeg fået forbundet den med den, med den og med den. Sådan der. Så har vi faktisk forbundet dem alle sammen. Så nu er der fri leg. Så nu skal man lige tænke sig om. Vi ser, hvad vi ruller. Cirkler, de giver godt nok meget. Vi skal prøve at se, vi kan lave en her, en lige her. Og så der er også den her. Hvis vi laver den, så blokerer det. Vi kan godt få en her.
Ja, jeg ved ikke helt. Det kunne også være, at vi skulle tage de to bare, og så have sådan nogle ledige her. Det tror jeg måske, vi gør. Og jeg tror, vi vil satse lidt og begynde at lave nogle cirkler. Det tror jeg godt, vi kunne, fordi de giver jo mange dejlige point. Så får vi selvfølgelig to firkanter, just som vi har sagt det. Så tror jeg, vi sætter firkanterne her, der og der. Sådan der. Og så ruller vi og ser, hvad får vi så. Der får vi en streg og en firkant. Jeg tror, vi spiller sikkert og sætter en firkant. Se, nogle gange, så, når man begynder at komme herhen af, hvor det begynder at blive lidt tricky, så er det lidt farligt at få en toer. Jeg sagde ikke, gik i regelgennemgangen, hvad der sker, hvis man får to ens, og man ikke kan placere dem nogen steder. Men det, man så skal gøre, det er, så skal man placere en et sted, hvor så må de godt splittes ad. Vi ruller igen. Skulle vi... Se, der kom... Ja, jeg tror... Skal vi ikke satse på at få en bonus herop? Vi håber på det nu. Det eneste, vi bare ikke må slå nu, det er en dobbelt trekant. Se, kunne vi på en eller anden måde gøre det, så det, de der dobbelttrekanter ikke ødelægger noget? Vi venter på en cirkel. Vi ruller der. Kom så. Sådan, yes. Nu kører det. Sådan nogenlunde i hvert fald. Ah, ja. Yeah. Jo, nej. Vi kører videre. Ruller. Se, så får vi sådan en dobbelt, ikke? Godt. Men nu er det faktisk sådan, at man kan ikke sætte dem der ved siden af hinanden. Og så siger reglerne, at så skal man sætte dem, behøver man ikke sætte dem ved siden af hinanden. Så jeg sætter den ene her. Whoopty whoopty, får en bonus. Vi putter den her ned. Nu sætter jeg lige den anden først. Den sætter jeg bare herinde. Se, det gælder selvfølgelig om at sætte den på den, vi har flest af. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det er lige meget. Så vi sætter den bare ned på streg. Så føles den også, som om den booster sig selv lidt. Så ruller vi her. Firkant, trekant. Vi sætter bare en firkant her. Se, så nu fylder man bare de der tomme huller ud, indtil vi får en cirkel. Forhåbentlig får en cirkel. Sådan der. Der kom den cirkel, vi havde brug for. Sådan der. Og så, ja, så skal vi selvfølgelig slå de sidste, men i virkeligheden så er spillet faktisk slut. Der kan vi kun lave den ene. Sådan der. Godt. Så har vi fået spillet. Den er blevet helt krøllet her. Så har vi fået spillet. Det første spil, så nu begynder vi at tælle vores point sammen. Lad os se engang, hvor mange trekanter har vi. Vi har en af dem, det vil sige to point for trekanter. Hvor mange firkanter har vi? 1, 2, 3, 4 grupper af firkanter. Det giver 12 point. Hvor mange cirkler har vi? Der har vi 1, 2, 2 gange 4, det giver 8. Og lad os så se, vi fik forbundet alle sammen, ikke sandt? Jo, der, nej, ja, og så fik vi der, og så fik vi der. Vi fik forbundet alle sammen, det vil sige 5, det vil sige 12 point der. Og lad os så se bonus. Der var ingen bonusser på nogen af dem der. Der var kun bonusser på de der, men der var 4, og dem havde vi 1, 2, 3, 4 af. Så det vil sige 4 gange 4, det er 16. Lad os prøve at se en gang. 28, nu er det altid pinligt, hvis man ikke kan tælle rigtigt her. 28 plus 12, det er 40, det er 48, det er 50 point. Det er faktisk rigtig godt. Jeg er lige ved at faktisk tro, det er min egen personlige rekord. Lad os se en gang, hvad 50 det siger. 50 siger... Almost there. Ej, vi er lige ved at være oppe på kapai, som betyder well done på Maori. Sproget, hvis der er et sprog, der hedder det. Sådan, så har vi fået spillet spil. Jeg har set, hvordan det fungerer. Det er simpelthen sådan, man spiller kapai. Hvad synes jeg så om kapai? Det er et klassisk roll and write. Det er i den ret simple udgave. Alle kan være med. Det er ret nemt at være med i spillet her. Så det er ikke særlig kompliceret. Der er ikke så mange indviklede ting i det. Det eneste, jeg havde en lille smule problem med lige at finde ud af i starten, det var, om jeg måtte gå ind og ud af den her, men det har de heldigvis forklaret inde på hjemmesiden, præcis hvordan det fungerer, og reglerne her er også ret simple og nemme at gå til. Til spillet er der også nogle udvidelser. Og jeg har fået den, der hedder Rano-udvidelsen med her. Og der kan I se, det er jo simpelthen bare to andre spilleplader. Og jeg ved faktisk, jeg nemlig snakker med Mads, at der kommer nogle flere udvidelser til det. Men der kan I se her, for eksempel den ene her. Det er simpelthen bare en anden spilleplade, og det gør jo, at spillet bliver anderledes. Her er der så sådan en lille krølle noget med, at hvis man kan få de to til at være de samme symboler, så får man nogle ekstra point. Og så den anden herover, som også er sådan en udvidelse, der er der et eller andet med, at hvis man kan få de fire forskellige symboler i de her fire steder, så får man også nogle bonuspoint osv. Men I kan se, bare det der med at lave banen lidt om, gør, at spillet bliver noget anderledes. Og de er faktisk også meget sjove, dem har jeg også spillet en del af. Så de er også meget sjove. Så
Kapai, et fint, simpelt roll and write spil, hvor alle kan være med, og man kan være lige så mange, der skal være. Temaet og Maori-temaet er ikke særlig velinkorporeret i det, det er sådan bare symboler osv. Men jeg synes, det er fint og et godt spil, så thumbs up for mig til Kapai fra Mads Fly. Tak fordi I kiggede med. Hvis I vil se andre videoer, så kan I klikke derop. Og hvis I vil abonnere, så kan I trykke herop, og så bliver jeg rigtig glad. Kan I have det godt, til vi ses en anden gang. Hej hej.